Hej og grys godt til alle sammen derude. Vi fra Angora har fået en invitation af DR, Danmarks store public service kanal. En invitation til at medvirke i en nyfortolkning af H.C. Andersens klassiske eventyr Klods Hans. Nu kan det for nogle af os godt være svært at kapere den megen virak, der i øjeblikket er om manden, der pludselig har fået navnet H.C.A. i stedet for H.C. Andersen. Ikke desto mindre har 6 af personagerne fra Angoras land sagt ja til den her invitation. Og man kan kun gisne om, hvorvidt det skyldes ægte kærlighed til H.C. Andersen, eller det man kalder medieliderlighed. Den her helt specielle version af Klods Hans blev optaget på en dag i TV-byen 2860 Søborg, under ledelse af DR-instruktøren Jesper Rofeldt. Vi skal nu se, hvordan den her dag gik for sig. Lars Allenborg for lige præcis! Ja, nemlig. Det er på TV. Ja, nemlig. Solgård. Ja, nemlig. Exakt, det siger jeg. Ja, lige nok. Ja, for helvede da. Team Easyone. Det kender vi jo. Ja, lige nok. Det kender vi så. Hold da kæft. Men man kender bedre Henrik Solgaard. Ja. Du spiller satme af helvede til. Du spiller ikke spille. Det lyder satme sådan nogle trækker en kat i halen. Min fatter, han vil sige, du spiller som en drækker nu. Ja, det lyder som om man trækker en kat i halen. Hej alle sammen. Velkommen. Hvad helvede er det for nogle briller? Hold da kæft, du. Det er satme. Det er artistbriller. Jeg hedder Jesper Rofeldt, jeg er instruktør, og jeg har fået ansvaret for, at vi i dag skal optage den her fortolkning af H.C. Andersens eventyr Klods Hans med nogle af de personer, der var med i det program, der hed Drengene fra Angora, som medvirkende. Det er måske Jesper Forkylling. Det er mig, der ligesom kommer til at lede slagets gang her i dag. Hvad siger det? Altså, grunden til, at jeg har meldt mig til den her filmning her med H.C. Andersen og sådan noget der, ikke? Det er fordi, jeg gerne vil ind på tv igen, ikke? Jeg elsker det der med tv og sådan noget der, ikke? Så det jeg egentlig håber med det her H.C. Andersen der, det er, at de laver en form for sitcom ud af det, ikke? Laver sådan en sitcom, måske lave en 200-300 afsnit ud af det, ikke? Ligesom Klovnen fra Las Vegas, ikke? Det er sådan noget, jeg gerne vil lave egentlig. Det vi skal, det er jo, vi skal ligesom lave vores egen fælles version af Klods Hans, og derfor har vi ligesom fundet de 6 roller, som vi gerne vil have fordelt. Kåre, han må gerne børn med. Kåre? Prinsesse. Ja, okay. Jamen, jamen det er fint. Prinsesse. Nå for helvede. Ja, nemlig, ja. Men det vil godt være prinsesse. Ja. Okay. Vi skal have afsat den første stolte bror. Den tager jeg. Det sagde det vel lige mig. Jamen, den er fin. Jamen altså, H.C. Andersen, det siger mig ikke en fløjtende fis. Det kan jeg lige så godt sige dig. Det sagde jeg med Kæle. Hold da kæft, du. Hva? Den eneste grund til, at jeg mødte op her, det er fordi, de stikker mig en plovmand, ikke? Det kan jeg ikke sige nej til. Vel? Altså, en plovmand i dagens Danmark, det er alligevel mange penge. Ikke? Der kan du komme langt. Uldermans. Ja. Ja, I take that. Nå, så har vi en stolt bror mere. Den tager jeg. Den tager Bagne. Jeg tager det. Ja, men jeg tror faktisk, Bagne var først til. Jeg kom først nu. Så er der en konge. Ja, den tager jeg. Ja, den tager jeg. Henrik. Tak. Det var en konge. Og så er der rollen som Klods Hans tilbage. Bobby. Det er vel dig? Det er dig, Klods. Ja, det er den eneste, der er tilbage. Er det okay med dig? Ja. Dukse. For satan, du er en duks. Nej, for helvede. Måden, det kommer til at foregå på i dag, det er, at de bliver sendt ud i nogle læsegrupper, så de kan øve sig på deres replikker. Så sidder de så der 2 og 2, og så senere så kommer vi så til at mødes her i studiet til selve optagelserne. Det, der er det vigtige, det er, at I kan jeres replikker, når I kommer tilbage her i studiet. Ja. Yes, jeg tror sådan her, var Kåre, du skal bare gå med Bobby. Nå. Okay, du skal lige komme ned, Henrik, og vi kommer lige gå. Ja. Det skal gå rimelig smertefrit, og, men altså med den rette indstilling, og fra de medvirkende, og lidt held og sådan noget, så tror jeg godt, vi kan få det til at hænge sammen. Det er Klods Hans. Hold kæft, det er Kæle, du. Til slottet, hvor snakkes kongedatteren til. Ja. Hold da kæft, det er Kæle. Det er hvad med Kæle, jeg læser sådan noget. Overhovedet ikke nogen billeder. Det kan jeg sige, det er med ude, ja. Har du set det? Hvad? Der er nærmest ikke nogen billeder. Der er ingen billeder. Det er der sagde jeg ikke. Du har sådan en cykelhold, så eller hvad? Ja, lige nok. Team Easyone der. Ja, det går sagde jeg godt. Hvor vi på vej i forhold til det der med cykelhold der. Ja. Der har jeg tænkt på en ting, ikke? Prøv her. Hvis det var sådan, at jeg skulle med på et cykelhold, ikke? Det kan du ikke komme. Jamen, prøv at høre. Det er du sagde nem ikke i form til, det er helt sikkert. Det er du sagde nem ikke i form til. Så hvis jeg skulle med på cykelhold der. Det er gummiben, han løber rundt med, hva'? Hold da kæft, det er gummiben. Nej, prøv lige at vente lidt, ikke? Så ved du hvad, så jeg skulle købe cykel der, ikke? Nej, det kunne du ikke. Du kunne sagde nem ikke køre med.
Så skulle jeg med en påhængsmotor på, du. Ja, det er sandt, det er helt sikkert. Ej, så skulle du sige, det med påhængsmotor på. Så man bare ikke, jeg giver bare ikke god ben, du. skulle påhængsmotor på. Hold da kæft, du. Så den bare kørt selv, du. Ja, lige nok det. Hold da kæft, du. Ej, det kunne du sige, at jeg ikke følge med til. Nå. Det er helt sikkert. Tror du ikke, jeg kommer over det? Altid rigtig godt kunne lide sådan noget gruppearbejde. Vi skal være henne. Gå. Kan lige komme der og sidde ned. Gå. Kan lige flytte benene. Ja, men det er ingen problem. Lige flytte dem. Gå. Sådan der. Der. Jeg tror ikke, det er så godt at sidde med benene op. Så skal vi lige til at læse. Skal du lige tage det manuskript. Gå. Og lige tage det manuskript. Nemlig, ja. Altså, jeg vil tro, hvis du går i gang med at træne nu, så er lige før du kommer med til turen. Ja, det. Det vil jeg sige. Nå. Hvis det skulle være noget. Prøv at lade mig at vente om. Hvad for noget? Hvis du kigger derom bagved, ikke? Nej, ikke kig nu for helvede. Lad bare mig kigge nu. Så ser jeg Lene Baul Danielsen derovre. Hun ser derovre. Lad du bare vente om. Er det Lene Baul Danielsen? Ja. Det er et sagde Lene Baul. Det er sagde nemlig Lene Baul Danielsen. Det er sagde nemlig Lene Baul. Hva? Prøv her. Vi ser der, ikke? Hygge snakker totalt. Pludselig så ser jeg over bagved. Der ser jeg kraftedeme Lene Baul Danielsen nu. Det gjorde hun, sagde Neme. Hold da kæft, du. Der skal jeg sige, Neme Lode, for jeg spiller løgnen op. Det gjorde du, og det gjorde jeg med mor. Ja. Hun er med mor lækker, du. Ja, det er hun, sagde Hold da kæft, du. Hun sagde Neme pænt, Neme. Hun er totalt pæn. Ja, det er hun. Hun har mega store bryster. Med hensyn til sådan nogle kasser, der sagde derovre der bagved, du. Ja. Hvad for nogle kasser? Kæmpe kasser, du. Hvad for noget? Ja, bryster. Ja. Ja, det har hun, sagde Neme. Nok det er ligesom min mutter, du. Så ser der bare en kæmpe. Jeg tror, sagde Neme, når hun ser og kigger lidt på mig. Hold nu kæft, du. Det gør hun, sagde Neme. Hun ser og kigger. Nej, det var hun godt, sagde Neme så. Hun har set mig. Hun har også set, hvem der sidder. Ja. Hun går nu. Og hvad for noget? Nej, hun går nu for helvede. Nå, for helvede. Nå. Så smutter hun. Hold se. Det gav hun, sagde Neme. Det var fordi, hun har set dig. Så skal hun ned. Det var fordi, hun har set dig. Nu skal hun ned. Så gav hun, sagde Neme. Så skal hun bare ned med fjerneren nu. Ja, lige nok det. Hold da kæft, du. Henrik, prøv at høre. Vi er udspekulering. Vi følger efter hende. Hvad for noget? Vi følger efter hende. Kom her. Vi er udspekulering. Kom nu bare. Hvad? Må du følge efter hende ned? Ja, for helvede. I 1982 udsender jeg pladen Henrik Solgaard, som går direkte ind og sælger 84 millioner plader bare i Danmark. Den er jo ja, skal herned. Og det gør så, at jeg i dag kan betegnes som den mega stjerne, som de skriver i aviserne. Mit møde med Pim Kejsegård, det starter utrolig hyggeligt. Det gør han er meget interesseret i at høre om Henrik Solgaard og al min succes, jeg har og min musik. Det nummer, der hedder Det Bedre Hjem, det kender du i hvert fald. Det er jo måske en af de allerstørste. Og der snakker vi længe om Henrik Solgaard, og det var virkelig dejligt. Det var rigtig dejligt og hyggeligt. Men så sker så det, at Pim begynder at tale om sig selv. Nu må jeg høre noget om, hvad så du er for en. Hva? I grew up in Amsterdam. With my mother. Ja. Who was a prostitute, yeah? Hvad sagde du? I said my mother was a hooker. Og hun luder. Well, she's still a hooker, yeah. Working in the prostitution environment in the red light district in Amsterdam. Nej, i Amsterdam? Yeah. Nå. Exact. On the kliniekjes, yeah. Nå. Og hun er en klinik? Yeah. Nå. We're the cheapest clinic in Amsterdam. Because my mother had to get it for the drugs. She was not... Hun var narkoluder? Yeah. Aha. Mm-hmm. Da Pim sidder og lukker alt det her vamle snak ud om sin ulækre fortid, der lukker jeg fuldstændig ørerne i. Jeg vil ikke høre om det. Det er ren høflighed, at jeg spørger ind til at blive ved med at spørge til det. Jeg klipper lyden over her. Men hvad for nogle forskellige ting kunne man lave på sådan en klinik så?
We mostly had ruby sex. Huh? Ruby sexual. Ruby sex? Also that, but no, I mean the rubber sex. Gummisex? Yeah, exactly. Yeah. Hvad går det ud på? That was our specialty. Hvad går det ud på? Specialty, yeah. It's Det er ikke noget, det er overhovedet, det er ikke noget for mig og Lilian. Hvad går det ud på? Mr. Hendrik Solgaard was very interested in hearing about my past as a hooker. And looking at him, that doesn't surprise me at all, because with my experiences, I could see he was a freak. He was into urinal sex, vomit sex, a typical freak, yeah. What can I say? Heldragter? Yeah. Har du haft sådan en på? Yeah. Har man gummi på over hele kroppen? Over, yeah. They take the suits on, so it covers all the bodies, all over the arms, over the legs, over the cocks, over the ass, over the face. Så den dækker fuldstændig hele kroppen, sådan en gummidragt. You want to see? Har du en med? Yeah. I always carry around. Det er i hvert fald ikke noget. Ikke? Så skulle det kun være lige, hvis fordi den lige ligger her i nærheden, så. Okay, yeah, I can show you. Så prøv at tage den der, så lige læse på det rolle. Fordi hvis ikke de snart kommer i gang, så får vi aldrig lært det lektier. Nå. Lige her med et øl. Nej, du skal ikke have flere øl. Nu skal du det i gang med at få læst det på det. Det er en han. Nej, nu spiller den i sofaen. Ja, det er ikke en problem, da. Nej, ham Kåre, han var sådan en rigtig doven lass, som bare sad der med så lange hår og kun ville drikke de øl. Selvom han her får at vide, at vi skulle sidde der og læse på de replikker. Så vi fik overhovedet ikke lavet noget. Det er jo kun fordi, at han overhovedet ikke gad noget. Selvom jeg havde sagt til ham, nu skulle vi til at læse. Det sker, når der Kåre han overhovedet ikke vil læse på den rolle der. Så bliver jeg sagt til Jesper. Jesper. Ja. Du er nødt til at komme med op, fordi Kåre han vil overhovedet ikke læse på sin rolle. Jesper. Hvad? Du er nødt til at gå op og sige til ham, at han lige skal læse på den rolle. Kan du ikke lige selv sige det? Men jeg har sagt til ham. Jesper, han sidder bare og drikker øl. Han har spillet den i sofaen. Så du er nødt til at komme med ned for at sige til ham. Ja, okay. Jeg smutter lige 2 minutter. Hvor er det, I sidder? Så deroppe i det depotrum. Så du er nødt til lige at sige til ham sådan, så han lige kan lære, og han lige skal tage i gang med at læse. Hun har set os. Nu går vi her. Kom nu med. Der hvor vi ser inde i kantinen her, så får du en idé der med. Vi udspekulerer hende kraftedeme. Ja, det gjorde du. Det fik du så af nemme. Vi udspekulerer hende, og Henning har med på den nu. Ja, det var jeg så af nemme. Der var jeg med på. Jeg ved fra min mutter. Sådan er det altså med damer. Hvis de først finder ud af, at man får laft dem, så bliver de stikhammerens også. Det kan jeg sige dem sige dig. Jeg har prøvet det nogle gange. Prøv så der. Hvad fanden står der? Konsol. Hvad helvede står der? Solcenter. Du går ikke med, hvis du har gået solcenter. Hvad hun da? Du går sagt ikke med, hvis hun har gået solcenter. Nej, det går du sagt ikke. Jamen altså, vi følger efter Line Baul dernede i kælderen, ikke? Ja. Så ser jeg så sådan et skilt der. Konsol solcenter der, ikke? Så viser jeg så kraftedeme, hun skal ind til solen. Det er gratis solcenter. Der sagde jeg der er gratis solcenter i rimelig heldig for at patche situationen nu. Hvad? Det sagde jeg med luksus. For gratis solcenter, hva'? Hold da kæft, det blev en fin tider, hva'? Ja. Nå, for helvede. Så er der også en solcenter. Hvad? Ja, hun er herinde. Hun er ikke for at tage sol. Ja, hun er så. Du skal sige nemlig ikke gå. Det skal vi da for helvede. Jeg har 2 gange i. Hvad for noget? I følger efter mig, det gider jeg ikke. I kan godt Nej, jamen der er ikke nogen at kigge på. Jeg var nede for at kigge på, fanden bare det solcenter ikke hen, fordi jeg har en tid nu her, sammen med Henning. men det kan slet ikke passe. Ved I hvad? Jeg har en tid nu, så jeg synes... Og vi plejer nemlig at have en tid nu her, hvor vi plejer at dele en sol. Det kan godt være. Vi plejer at dele en sol derinde, men det kan vi ikke nu, når du har en tid. Det er en misforståelse. Det er vi kede af. Godt. Det er vi kede af. Okay. Nu smutter vi. Nu smutter vi. Det går vi her. Jo, nu smutter vi, sagde Nemme. Nu går du med her. Det går vi her med på. Nu går vi derhen på. Du vil ikke den nu. Jeg skal da love dig på, jeg skal ind og kigge på den. Jeg skal ind og kigge på varen. Så spørger du op og show det. Nå, det er sådan, det ser ud. You have to check it, yeah. Sikke noget. Because it's full of Ulækker noget, hva'? urine and sperm. Huh? This is sperm, yeah.
So this is switch to Thales. Den lugter af dis, hva'? Den er... You can feel it, yeah? Sit down, sit down. Jeg ved ikke lige, om det er... Feel like this. Feel like this. Så får det elastications. Det er nu. Her det. Feel Pin. It's nice, yeah. Lige prøve med. So yeah, you can sit with it. Yeah. Jeg ved ikke lige, om det er... Sit with it like this. Like this, yeah. Det er godt nok. Det er ikke noget for mig. This is what you get on. Der er lyn over sig. Exactly, yeah. So you try, you can get one leg on here. Nu er det en god idé. Try to take this off. Det er kun lige benene. You get it on here. Det er stramt, hva'? Yeah. And then you see, I put it all over the body, so it covers all the body. Det er sådan noget, på sådan nogle ulækre typer at gøre. Exactly, yeah. Så er det sådan... Then you get this on the head. Det er mig. Au, Pim. Feel it. Au, Pim. Feel it. Au, Pim. Feel it. Ja, jeg kan godt mærke, Pim. Yeah. Nå. Yeah. Ja. Det er jo... Kom nu med. Hvor venter du der? Nej. Vent der. Hvor venter du der? Så hold kæft. Prøv at se der. Nu lige se der. Kåre. Hej Kåre. Jesper han siger, at du skal lige til at sætte dig ned og til at læse på den rolle. Nå! Jesper han siger selv, at han ikke vil have, at du render rundt og drikker øl og... Nej, det har jeg ikke sagt, men det ville være fedt, hvis I bare satte jer ned og øvede replikkerne. Jamen, det er ingen problem, da. Skide godt. Han har overhovedet ikke gjort noget, Jesper. Han har overhovedet ikke læst. Jamen, Det er fint nok. klodsans. Vi har en halv time, inden I skal på, så hvis I bare Det er herregyldigt. kører replikkerne. Ja, lige præcis. Det er klodsans. Skide godt. Vi ses senere dernede. Ja. Så skal vi lige til at læse. Så lige tager det frem. Lige her. Nu har du også spillet ned på det manuskrift. Lige her med et øl, da. Kåre. Han må ligge her, at du skal drikke flere øl, fordi... Kåre. Vil du godt lige give mig det briller, Kåre? Ja. Vil du godt lige give mig brillerne? Ja. Kåre. Giv mig det briller, Det er ingen Kåre. problem. Kåre, vil du godt lige give mig det briller? Ja. Giv mig det briller, Kåre. Giv mig det briller, Kåre. Giv mig det briller. Ja. Vil du godt lige give mig det briller nu? Nemlig, ja. Den der Jesper. Nå. Jesper. Sagde der ned, nok to. Du sagde ned, så to. Stille. Det er min anden fedt på det. Nej, for helvede. Du kværser mit ord. For helvede. Sagde ned, der mit ord med det der. Du sagde ned, ikke kværser mit ord. Man kan se bare, hun er ligesom min mor. Hvad kan du sige? Hun lægger til sol, det er ligesom min mor. Altså, jeg står der frit udsyn til alle herlighederne der, du. Hold kæft, det er sved, du. Så står sådan en drengrøv der. Kan bare se alle herlighederne på sådan en krop der, ikke? Sved krop der, du. Nå. Se sådan noget af en røv der, ikke? Nå, for helvede. Lidt af sådan en røv der. Ja. Også bare lidt af sådan en form for pat der, ikke? Nå, for helvede. Der nærmest flyver lidt ud der, fordi den ligger på ryggen. Ja, lige nok. Det kan de nemlig. Ja. Det kan de sige dem sagtens godt. Det gør min motter også. Åh, for helvede, du har mit hoved. Du har altså sat dig ind i mit hoved. Du må komme nu, ikke rejse mit hoved. Jamen, det går sad ned med dig. Det går sad ned med dig. Se, men ikke smadret min baller. Ej, for helvede, det er mig, der er mægtig, der har prøvet det der. For satan, det er nu stående. Undskyld! Det kan jeg ikke. Kom over det, ja, jeg skal lige sige undskyld, mand. Det er fandme ikke det der. Hvis du var den længe, Line Bauer. Okay. Hold nu kæft, mand. Hold nu kæft, til dig. Undskyld. Det er jo ikke nu. Prøv at se. Når jeg har talt til 3, 2, 1, luk for hende. Nu, så kommer Sten op. Nej, helvede er det gjort. Prøv her, ikke? Dengang vi sponsor ud i dag, ikke? Der kommer jeg til at tænke på, hvis hun nu går op og slager, Ja, så er du sagde dem. Så er du bogen. så er jeg kraftedeme færdig, du. Så er du kommer altså jeg på. aldrig ind til tv, du. Nej, det gør du sagde dem ikke. Der er jeg så nødt til at tænke hurtigt, ikke? Der er du nødt til at tænke hurtigt, så der sponsor jeg kraftedeme bare tilbage. Ja. Alt, hvad rammer og tøj kan holde, du. Kom hernede. Jeg er nødt til at få orden på det. Hvad helvede? Du skal ikke stå og ringe til nogen. For helvede. Ej, for satan. Så smækker han bare ned, du. Så smækker han i ned. Det er kraftedeme kold over, du. Ja.
Hun skal ikke stå og ringe efter nogen for at Nej, det skal hun sige. Hun skal ikke slage. Nej. Så må hun smage fars forhånd, du. Lige nøjagtigt. Hun sagde, det er flækket næsen på hende, du. Kraftedeme ikke tro. Ej, for helvede, du. Fy for satan, du. Vi er sammen i det her. Vi er sammen i det her. Vi er sammen i det her. Nej, du kan sige det, du. Jeg er ikke med til. Så hun har også set dig derude. Hvorhen? Jeg er ude på gangen, der så hun skulle da godt have set. Nå, det er Henning Grimdahl fra Team Ision. Det står kraftedeme deroppe, som om du skal... Der skrev i panden på dig, du. Helvede da. Så er vi sagde, at nødt til at tænke. Ja, det er det, jeg siger. Nu kan jeg sige dig, nu er vi nødt til at tænke. Nu er nødt til at give mig lidt ro. Nu er nødt til at give mig ro til at tænke. Nå, men altså, der er ingen tvivl om, at det var et kæmpe problem. Hun lå der og var fuldstændig slået til plukfisk. Ikke? Og Bagner, han var fuldstændig sat ud af spil. Der var du sagde, det er fordi, jeg havde så kraftigt ondt. Jeg har også ondt i hånden nu. Der må man sige, der var du sagde, at det ikke meget værd. Jamen, jeg har fandme også ondt i hånden nu. Og der er så, jeg går ind, ikke? Og tænker klart, ikke? Tænker hurtigt. Ja. Nu stopper du lige. Nu lader du lige mig. Nu tager du den sæk, ikke? Nu tager du hende, så får du hende ned i sækken her. Så kom for helvede, så får den der ned. Det er ikke tid. Kom nu for helvede. Kom nu for helvede, der kommer sagen hjem, der starter nogen. Fik hun ringe efter de vagter? Det ved jeg ikke. Jeg tror, hun prøver at forklare, hvorfor han er. Ej, for helvede. Okay, fluffy guys. Up there, so tight and in the ass. And here you have the suffocation feelings. And right now, we do a full treatment. Well, Mr. Sulekrecht was so excited about the full suit. He wanted to put it on all over the body. He said, put it on me, Pim de Keizerkracht. And I said, okay, but you have to understand, whenever I put on this suit, I have to start a treatment called Schlüssel an der Puppe, yeah? The key in the crabs. And they said, okay. And I put it on, and I said, now is step 1 in the Schlüssel an der Puppe treatment, is a spanking. It's not your cock. It's a fake cock. So shut up! You understand? Giv ham noget skæld ud, fordi han må ikke tage mine briller. Er det Bobbys briller, det der? Ja. Okay, kan du ikke lige give ham? Ja, det er ikke et problem. Han vil love ikke give mig den før. Nej, men det har han så gjort nu. Nå. Så bare begynd at øve på replikkerne, ikke? Ja. Skide godt. Super. Og så ses vi nede i studiet om. Nej, det er blevet bøjet. Jesper, de er blevet bøjet. Ja, hvad? De er fuldstændig bøjet. Han har bøjet dem. Hvorhen? Ej, det er de altså ikke. Jo, de er så. Nej, det er de da Jo, de er. Overhovedet, ikke? Jeg har ødelagt mine briller. Nå. De er altså ikke ude. Jo. Nej, de er altså ikke. Må jeg lige prøve at se dem igen? Og så se, de er blevet ridset, der er helt skæve. Og se, det er fuldstændig ridset. Jeg kan ikke se det. Det er helt, jeg kan ikke se noget af. Jeg skal betale erstatning for det. Vi tager dine briller. Jeg skal betale erstatning. Nej, altså der er ikke noget at erstatte. De er overhovedet ikke gået i Nej. Tør øjnene, og så løb lige de der replikker igen sidste gang. Jeg vil ikke se det sammen med ham. Jeg vil ikke se det sammen med den store langhårede hippie. Ja, så kom med ned. Ved du hvad, kom med ned også. Så vi er ved at være klar til at optage. Ikke? Ja, så bare kom med ned. Ved du hvad, tag din maske. Ja. Det skal han altså. Jo, det skal han altså. Han spiller prinsessen. Now I take the keys for these handcuffs, yeah? Yeah. I swallow it. Hvad gør du? Step 2 in this treatment, yeah, is I swallow the key for the handcuffs, yeah? So, that's why it's called Schlüssel an der Puppe, yeah? Because the key comes out whenever I poop again. You don't know when that's gonna happen, yeah? Is it after 10 hours? Is it after 24 hours? You don't know. You have to wait. You have to shut up, okay? Because you have to understand, this is a part of the treatment, yeah? You have to wait until I shit again, okay? And then you can get out. But until then, you stand there, okay? You stand... Make it tickle. Shut up, okay? So now you stand there. Look at the master. You understand, huh? We take it again. Oh, you wait until the shit comes out. I get the dizziness now. Se hvad han har gjort, Jesper. Hvad fanden har han lavet? Ja. Hvad fanden han har lavet? Han har bundet mig fast heroppe. You shut up now. Undskyld. Look at master. Prøv at høre her. Prøv at høre her. Jesper, han har nu slugt nøglen.
Prøv at høre, vi skal have optaget de scener med jer nede i studiet om 5 minutter. Og pakke sammen, og så komme ned i studiet, så vi kan... Det er fordi, han har slugt nøglen, Jesper. Prøv at høre, det er fint. Jesper. Bare I kommer ned i studiet. Så... We go down there now. Ja, bare kom ned med det samme. Jesper! Pim, du bliver nødt til at komme for mig. You shut up. Nej, Pim, jeg skal også være med i eventyret. See you later. Jeg skal også være med i eventyret. Thank you, Val. Pim! Jeg kan ikke slette med den her, fordi jeg har kraftedeme sådan. Det var så skarpt af ansigt, det der. Det var Hold da på. Det går en anden stadigvæk rundt, du. Nu lader du lige mig. For helvede, jeg skal. Nej, nu bliver du lige her. Så tager du fuldstændig roligt. Så lad... Nu lader du lige mig køre. Prøv lige at høre. Vi skal i gang med at optage nu. Vi skal komme ned i studiet nu. Ja. Skal jeg låne mig lige 2 minutter? Nej, I skal komme Kan jeg lige låne mig 2 minutter? Jamen, I skal tilbage. Nu skal lige høre. Vent lige lidt, Bagle. Vi kommer til at love dem ned i køkkenet. Ikke? At vi vil slæbe noget køkkenaffald ud for dem. Hvorfor? Det er nu nødt til lige at lade os over den. Nej, prøv at høre, jeg glem alt om det der køkkenaffald. Nej, det er vi lov. Det er en aftale. Det er alt muligt gamle køkkenflasker, alt muligt gamle noget, der kommer til at stå. Prøv at høre. I skal tilbage i studiet nu. Hvis I skal være med i det eventyr, du giver os lige 3 minutter. Nej, du giver os lige 3 minutter. Prøv at høre. Så er det en aftale. Vi ordner lige det her. Nej, det gør I ikke. Så er I ikke med. Så optager vi uden jer. Det kan vi. Du kan for helvede, du giver os 3 minutter for. Nej, det kan jeg ikke. Vi har løbet rundt i hele TV-byen for at finde jer. Jeg nægter, at jeg ikke er med. Nu mander du lige lidt. Jeg vil være med. Vent så lige lidt. Nu tager jeg en lige. Så skal jeg lige høre dig om en ting, Jesper. Skal vi tage den sæk med i studiet? Ja. Og så lader jeg stå dernede. Ja, det er fint. Bare ikke der er ingen, der rører det køkkenaffald. Bare ikke kommer ned i studiet nu. Det er hernede. Vi kommer nu, så er vi også med, ikke? Og så er I med. Så er vi med, ikke? Ja. Jeg skal være med i det skuespil, du. Men nu siger du ikke noget om det, Line Ravn. Jamen, altså nu har folk været ude i læsegrupper, og altså nu har vi fået dem samlet ned i studiet, og altså, der har været lidt små problemer i nogle af grupperne, og, men det bliver sgu ikke noget, man kommer til at mærke, tror jeg. Altså, det bliver sgu fedt at komme i gang med at optage, det vil sige. Det glæder mig sgu til. Godt. Er I klar? Værsgo. Hvor du er der klog. Så er de stolte på de op mod slottet. Så kom de op til prinsessen. Og klar, Klodsans? Ja, så kom de snart op til prinsessen. Så kom de op til Klodsans. Helvede, hun er satme, der er tung. Helt læst. Hun er tung. Nej, du skal for helvede da ikke rige op der. Jo. Prøv at høre, han rider op på siden af jer her. Hvordan helvede kan han overhale os på en G? Lenagtigt. Vi rider trods alt på hesten. Du kan kraftedeme ikke rige hurtigere end en hest på en G. Prøv at høre, han skal det kan du sagde ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Han skal overhovedet ikke overhale jer. Nej, det skal du ikke. Du skal blive nede bagved. Nej, han rider op på siden af jer, og så tager han sine replikker, så siger du... Allerede, her kommer jeg. På en ged. Se, hvad jeg fandt på et eller andet. På en ged. Så har han fundet, en krave, og så siger I... Klods, hvad ved du med den? I kalder ham Klods, ikke? Hvad ved du med den, Klods Hans? Nej, ikke nu. I skal ride først. Vi skal ride først. Så hvis du lige starter derhen, Bobby, så prøver vi igen. Så riger vi først. Så nu lytter du satme efter, ikke? Så riger du helt op foran. Nej, det var dig, der ikke lyttede efter. Nej, det var det altså ikke. Nu må du altså lige, sige noget til ham, Jesper. Nu kører vi via. Ja. Det er kraftedeme så tungt, så er på det her. Prøv nu at høre. Det holder ikke med den sæk. Vi er simpelthen nødt til at få den ud. Nej, og så prøver vi ikke. Så tager vi det igen. Men prøv at høre. Den sæk, den bliver her. Jamen, I kan overhovedet ikke koncentrere jer om jeres replik. Nej, nu skal du lige høre, Jesper. Du skal lige høre. Du skal lige høre. Den sæk, den har jeg totalt. Det var ikke det, vi aftalte ude på gangen. Det... Så tag væk, så prøv ham. Du går lige derhen. Du går lige derhen nu. Vi skal lige diskutere vores roller for helvede. Så pludselig så begynder sækken kraftedeme at røre på sig, du. Pludselig så spræller den sæk kraftedeme, som om den var lyslevende, du. Så er jeg kold der, du. Så falder fars ham og kraftedeme igen, du. Den sæk, den betyder alt for ham. Ja. Han har lavet en aftale med en lige fra kantinen. Prøv at høre, vi er nødt til at komme ud med det køkkenaffald nu. Vi er nødt til at komme ud med det. Det ligger og gærer og alt muligt. Og det vi lovede en nede fra kantinen, det var, at der ligger sådan en gammel grisekrop inde i, du. Den er kraftedeme begyndt at lægge tilbage til liv igen, du. Prøv at høre. Det er vi nødt til det der. Det kan jeg tage en sige dig. Tag fat ordentligt. Vi skulle pisse. Det var det, jeg sagde. Nu er det begyndt at gære. Det er begyndt at gære. Nu er det begyndt at gære. Det var det, jeg sagde. Så må det ud nu. Nu risikerer du sagen med det. At det... Hold kæft, du slår sagen vi hopper ud af den her scene nu, og så rykker vi over i... Så lige komme ind med den træsko. Ja, du kommer op her senere. Prøv at høre, hvis du går om bag der og venter, så er vi klar lige om lidt. Vi forventer kameraerne og tændt lyset herovre. Til at holde kæft. Nej, nu får du en til at holde kæft. Nu er færdig nu. Nu siger hun sagen med. Så er det altså... Du skal lige fylde ned. Nej, du fylder lige ned.
Jamen, så kom her. Okay. Så jeg ikke til, du skulle da være med at bygge her. Kan du ikke forstå det, for helvede? Stå nu væk. Kan du ikke forstå det? Du skal blive der. Du skal blive der, for helvede. Ikke mere tv nu. Nu holder I kraftedeme op. Det kamera. Nu holder du kraftedeme op. Så sætter vi et her. Ikke? Så lader du her. Vi skal lave den her frierscene, hvor Bobby kommer op til prinsessen, og hvor I får hinanden. Jeg er klar, Jesper. Ja, det er godt. Værsgo. Vil du giftes med mig? Nej. Jesper, om du siger forkert. Jeg må bare prøve at tage den en gang til. Vil du giftes med mig? Nej. Jesper, nu siger du forkert igen. Nej, prøv lige en gang mere. Vil du giftes med mig? Og så siger nemlig ja. Ja, så siger Kåre, ja nemlig ja. Kom nu, en sidste gang, Bobby. Vi er lige ved at have noget. Jamen, som jeg oplever det, så tror jeg, at Bobby har irriteret Kåre igennem hele dagen. Og altså, det er måske heller ikke helt underligt, at det så spænder ben for optagelserne, da vi så ligesom skal i gang med den her slotscene. Vil du giftes med mig? Nej. Nej, Jesper, nu siger du forkert igen. Det skal sige. Du skal giftes med mig. Og lort i lommen, Bobby. Ja, vi kommer ikke videre nu. Det er vildt svært at vurdere, hvor vi er endt hen med det her materiale. Det kan være, det er guld, og det... Og det kan være, at vi skal arbejde hårdt i redigeringen. Det vil de næste dage vise, men altså, jeg vil sige... Jeg har sgu ikke nogen rigtig fornemmelse af, hvad det er, vi ender med. Hvad er det der? Det er forbrænding. Det er forbrændingsaffald. Det kan godt være, du skal lige den, du. Hvad? Prøv at vælge lidt. Forbrændingsaffald. Kroppen, det er alligevel 80% vandet. Det er 80% vand. Det kan ikke brænde nu. Nej, det kan jeg tage ikke. Det kan jeg altså ikke. Så ryger du op i store skrald, du. Tag det nu roligt, for helvede. Kom nu bare. Og så op på kanten. Kom nu op med hende, for helvede. Ja, kom nu op på kanten, du. Prøv med bagen her, du. Så ned, for helvede. Mærke, du rav. Tag det hjemme. Kom, vi skal den her vej. Den her vej. Nu kan de sætte ned med her til pæn. Så giver jeg sætte ned med en bajer. Så giver jeg nummer 2. Ja, som man kunne se, bød den her dag altså på lidt af hvert for de 6 angorianere, og ikke mindst for DR-instruktøren Jesper Rofeldt. Stik imod alle odds har holdet bag Klods Hans Produktionen faktisk fået sammenklippet en endelig version af eventyret. Så her kommer altså Klods Hans, fortolket af Henning Primdal, Lars Allan Bavnsbøl, Bobby Olsen, Kåre Borg, Pimte Kejsegragt og Henrik Solgaard. God fornøjelse. Ude på landet var der en herremand, som havde 2 sønner, der var så vittige, at det halve var nok. De ville fri til kongens datter, som havde sagt, at hun ville gifte sig med den mand i landet, der bedst kunne tale for sig. Der var også en 3. bror. Ham var der ingen, der regnede med, for han var ikke så klog og dygtig som de 2 andre, og ham kaldte de bare Klods Hans. Testikel Hans. Det kører ikke for hurtigt, hva'? Brødrene red ganske stille afsted. Hold da kæft, det bliver godt at knæppe prinsessen. Men i det samme kom Klods Hans ridende. Nej, du skal ikke rige op foran, for helvede. Du skal blive nede bagved. Ikke? Jo, han skal op foran. Det var det, du blev sagt. Halløj, Klods Hans. Halløj, Klods Hans. Hvad helvede er det, du har fundet? Det er en krav, den skal tage med op til prinsessen. Den tror jeg, at ikke hun bliver glad for. Hvad helvede forestiller hun skal lave med den nu? Skal hun af sådan en krav der? Nej, sagde med dig. Det bliver du dårlig af. Det bliver du dårlig af, hvis du spiser kraver. Se. Hold da kæft, du er dum, Bobby. Det var det, jeg har sagt hele tiden. Så rigtig viger. På vejen til slottet fandt Klods Hans også andre ting, han ville give til prinsessen. Den skal tage med ud til prinsessen. En gammel træsko. Og i en grøft fandt han noget pluder, som han proppede lige i lommerne. Oppe på slottet tog kongedatteren imod frierne i den fineste sal. Ved vinduet stod en oldermand, der skrev alt op, hvad der blev sagt. Først kom den ene af brødrene. Det er en svær varme, der er herinde. Sagde broren. Du er væk. Sagde kongedatteren, og så måtte han afsted. Så kom den anden bror. Du er væk. Sagde kongedatteren, og den anden bror måtte samme vej som den første. Nu kom Klods Hans, og han red på gedebukken lige ind i stuen. Der er varm, sagde han. Ja, det er fordi, hvis der er kyllinger,
sagde kongedatteren. Det var da rart. Så kan jeg vel få en kravstegt, sagde Klods Hans. Vil du gifte dig med mig? Sagde Klods Hans endelig. Nej. Sagde kongedatteren. Du er ulækker. Det er ingen problem, da. Vil du have en bedre øl? Sagde kongedatteren til oldermanden, som ikke kunne tro sine egne ører eller øjne. Vil du have en bedre øl? Yeah. I have an appointment for a gay ecstasy party downtown. No. So if you want to come, we could go do some partying, do some dancing. Oui. Ja. Og sådan gik det til, at hverken de to stolte sønner eller Klods Hans fik kongedatteren til ægte, men i stedet blev det den festglade oldermand, der vandt prinsessens hjerte. You also bisexual? Det er ingen problem. For the oldermans. Ja, det er party. Yeah. Ja, jeg håber, I synes, det har været hyggeligt, at DR inviterede 6 af Angora-personlighederne ind i jeres tv-skærm igen, selvom man nok kan konkludere, at det er til det bedste, at i hvert fald de her 6 ikke længere har deres daglige gang på tv. Det var alt for os for den her gang. Grys godt. Jeg forklarer lige, hvad der skete med den dragt. Det, jeg tænker, det er, at den dragt kunne bruges til kongekostyme. Hvor jeg skal spille hovedrollen som kongen. Og tænker, det ligner meget tæt på at ligne et kongekostyme, som hver kan se. Så tænker jeg, at nu prøver jeg lige at se, om det kunne ligne en kongedragt. Ja, nu kommer jeg så ikke med i den færdige udgave af Korshands-filmen. Men det kan jeg sige, at det er jeg glad for, fordi det er blevet noget værre lort. Så det er, kan jeg sige, sluk for det. Det er noget værre lort. I stedet for at klippe billedet ud af Henrik Solgaard til at klistre op på tv-skærmen, så kan man altid få Henrik Solgaard lige i tv.